Hej, jeg hedder Patrick, og velkommen til Spøgelses TV, eller velkommen til Spøgelses TV. Jeg hedder Patrick, jeg ved ikke, hvordan det skal være, men nu er det sagt. Jeg er over ved en ven. Han har en masse problemer med spøgelser, og faktisk så han ikke, han har taget op for at spille fodbold. Han hader sine spøgelser. Og så han taget op for fodbold med en, der bor han ved siden af. Og hvad det hedder, det jeg rykker ind computeren lidt. Men nu skal den stå på lidt. Okay, hey, jeg tror jeg ved, hvem det er. Det er spøgelser selvfølgelig. Jeg snakker videre. Hej Knud Ole. Hej Patrick, har du en cola? Nej, desværre. Nå. Kan du skaffe en? Det bliver sgu ikke så nemt. Du skal tænke på, at jeg bor ikke her. Jeg er bare sådan noget ind af vinduet. Ja, det er sgu da ikke så godt. Ham der Knud Olsen der, ikke? Han, det er jo ham der bor, han er bare verdens største nakninger. Han er bare ikke Han lortet op med lort, eller okay, ja, det skal nok passe. Men jeg tænkte på, ja, farvel med dig. Nej, du må gerne blive, hvis du vil. Kan du ikke lige tænde på fjernsynet, så vi kan også få lidt mere på? Jo, det kan jeg sgu godt, men det er lidt svært for mig. For jeg kan jo fjerne. Okay, så giv mig fjernsynet. Ja. Den har altid lagt på din stol. Hallo, den har altid lagt på din stol. Har den? Ja. Den snyder os mega meget. Her er den. Og nu trykker jeg. Og nu skal den helst ende. Hvis den ikke gør det, bliver jeg sur. Jeg har en bolsje i munden. Nu putter jeg den ind igen. Jeg spørger bare lige Knud Ole. Er det din bror? Som siger Du ved godt, han er mongol. Nå, er din bror mongol? Ja, det er dumt. Jeg er sådan stor på mig. Det lyder bare sådan lidt underligt. Okay. Undskyld, jeg beklager meget. Jeg går ikke grine. Det lyder bare lidt sjovt. Nå. Men man kan jo ikke gå for, hvis man bliver født som mongol. Det er så en af de ting. Ja, blev så sur over, at jeg ikke kom til at gøre det. Ja, for helvede. Hvad tror du selv? Jeg bliver sur. Jeg tror, vi bliver nødt til at stoppe lige om lidt. Ellers så går han fuldstændig mok. Jeg tror måske, han begynder at smide ting i hovedet på mig. Den kan komme når som helst. Jeg tror, jeg bliver nødt til at skynde mig hjem.